værdigt her? En kastanjemand. Det lader ikke til, at der er nogen forbindelse mellem ofrene. Udover to kastanjemænd. Og begge disse kastanjemænd var forsynet med et fingeraftryk, identisk med Christine Hartungs fingeraftryk. Rosa Hartungs datter. Hvem er Christine Hartung? Socialminister Rosa Hartung vender dermed tilbage til sit ministerium, efter hendes 12-årige datter for snart et år siden blev bortført og dræbt. Tror I, der er en chance for, at hun kan være i live? Christine. Du bliver simpelthen nødt til at åbne Hartung selv igen. Jeg glem alt om Hartung. Der må være noget andet her overset. Socialminister, kan du have haft en konflikt med en eller anden, som måske vil hævne sig på dig? Vi har fundet en kvinde. Der er nogen, der kører rundt med os. Jeg er udvalgt. Hvem er det, du udvalgte? Kastanjemand. Der er også bare for mange mareridt. Jeg ved, hun er derude. Jeg kan mærke hende. Ikke? Det hele handler om hende, og det har det gjort helt fra starten af. Du skal ikke stå dernede og komme med vilde spekulationer, medmindre du har noget at have. Der kommer flere drab. Tænk over dig! Politiet! Er du sikker på, at du er den rigtige til at tage det op?